Og det gør jeg, det er der ikke nogen tvivl om. Altså, og det sker i takt med, at vores velfærdsdanmark er under pres, hvor specielt det offentlige, altså kommuner og regioner, altså de har behov for, at der er frivillige, som kan gå ind og løse nogle af de opgaver, som det offentlige tidligere har taget sig af. Og det er sådan en krydsfelt, vi befinder os i, kan man sige, hvor vi hele tiden skal finde ud af, altså, hvad er det egentlig frivillige kan lave, og hvordan sætter vi rammerne omkring det frivillige arbejde, sådan at det bliver ved med at være frivilligt, og ikke sådan en opgave, som det offentlige i virkeligheden burde tage sig af, som man måske som ordentligt har retskrav på. Så I er jo landet i Røde Kors og ikke i Ungdomsrøde Kors. Altså vi har faktisk en ungdomsorganisation, som specielt rekrutterer unge til deres aktiviteter. Og man siger, vores frivillige profil er typisk lidt ældre mennesker. Altså det er sådan mellem 50 og 60 år i gennemsnit. Og vi vil rigtig gerne have flere unge mennesker i vores aktiviteter. Og vi prøver, altså vores traditionelle sociale aktiviteter, besøgstjeneste og vågetjeneste for døende og altså den slags. Det appellerer måske mere til folk, der er lidt oppe i årene. Men det er et skisma at få yngre ind i en organisation, som primært er ældre. Det er måske ikke så sjovt at sidde sammen med en masse gamle mennesker, hvis man kommer ind som en ung frivillig. Så det er en udfordring, vi har. Det er ikke nogen tvivl om. Altså, jeg synes, det er en sjov idé. Jeg tænker, at det store udfordring for en organisation som vores, altså det vil være at kunne byde ind med aktiviteter, hvor man faktisk kan melde ind om morgenen, at det kunne jeg godt tænke mig, fordi nu har jeg lige en fri eftermiddag. Rigtig meget af vores aktiviteter er, hvor vi arbejder med sårbare målgrupper, altså der er behov for sådan en længerevarende forpligtelse for den frivillige, at man besøger den ældre hver uge, eller at man er en del af det her netværk for unge. Vi kunne også have nogle aktiviteter, altså nogle indsamlingsaktiviteter for eksempel, hvor det kunne give mening at have den der lidt kortere sigt. Men i stor hele så vil vi helst have frivillige, som forpligter sig i længere tid. Altså generelt har vi ikke, altså netop sådan småting har vi ikke sådan store problemer med at skaffe sponsorer til. Jeg kunne sagtens forestille mig, at FCK kunne stille et antal fodboldbilletter til rådighed, eller at biografbilletter, altså jeg tænker, det er i den størrelsesorden, at det tror jeg sådan set ikke vil være et problem.